anden kast. Han er ikke med. Hvor stærk den er. Ved du hvad? Nej, jeg troede kraftedeme, at jeg havde taget min multe. Hold kæft, for det lige lignede en multe der. Ej, det er en havørred. Den er pæn i størrelsen også. Hvad? Ja, den er nok omkring nu. Helvede med den lortlin der. Hvad? Prøv at gå hen på at starte fra det mørke hen i kanten derhenne. Er det en gemmer det her? Nej, det er det. Det er en gemmer. Så kan jeg godt forstå det. Du har jo friskere end her. Ja. Den er fin, den der. Jeg har set flere fisk i overfladen. Jeg så også lige den der. Jeg tænkte, nu kører min flue lige forbi. Lige der øjeblik, den kørte forbi der, hvor jeg så dem. Buk! Det der, det er fandme i orden. Det er en god start. Han har også et fisk i overfladen. Ej, helt ærligt. Kæft, hvor jeg er træt af det der, mand. Kan du lige holde min stang, så gokker jeg lige den fisk der. Der er ingen rum for den ligger lider, fordi jeg skal slås med det lort her. Guldbasse. Yes. Rørflue. Den sidder bare, den gør. Prøv at se. Frøkrogen lige derinde. Der er ikke så meget. Ikke så. Den er også lus.